Vi vil nu fortælle om dansk udenrigspolitik fra 1864 frem til 1989. Før 1864 havde Danmark været en forholdsvis stor magt og haft store områder af Tyskland, Slesvig-Holsten samt andre områder dernede. Efter slaget på Dybbøl, hvor vi tabte Slesvig-Holsten, var Danmark nu blevet geografisk mindre i forhold end Tyskland, og havde derfor ikke den samme magt mere. Derfor indførte Danmark en eller anden form for neutral tilpasningspolitik, hvor vi prøvede så vidt muligt at forholde os neutralt i forhold til de omgivende magter i multipolære verden, vi levede i, forhold til England, Frankrig og Tyskland, men samtidig dels tilpasset os Tysklands krav. Så den her første periode, den går frem til 1945, hvor man så kan sige, at her slutter 2. verdenskrig, og så bliver det ligesom ledet op til den næste periode, hvor at Tyskland, de for Danmarks vedkommende ikke spiller en særlig stor rolle for temaet i dansk udenrigspolitik. Det næste, der ligesom kommer til at ske, det er øst-vest-politikken, der spiller rollen, fordi at det nu er den kolde krig, hvor vi så har et bipolært verdenssystem, som der skal tage stilling til i stedet. Ja. I 1949, der vælger vi side ved at melde os ind i NATO. Vi vælger side, sådan at vi bryder med neutralitetspolitikken. Den bliver simpelthen lagt på hylden. Og den side, vi vælger, det er så vestsiden. Ja, men selvom man kan sige, at vi vælger at vælge side her i 1949, hvor vi melder os ind i NATO, så har vi stadigvæk en masse undtagelser. Den her meget kendte fodnotepolitik, som Danmark tit er blevet kritiseret for tidligere, den har vi også meget her under den kolde krig, og vi har rigtig mange undtagelser for ting, der bliver indført. Derudover så er der også noget i forhold til forsvarsudgifterne. Da Danmark melder sig i NATO, så stiger forsvarsudgifterne, de bliver cirka 3 gange så høje i forhold til, hvad det har været tidligere. Men selvom de stiger så meget, så er de stadig væsentligt lavere, end de er i andre af NATO's lande, så Danmark bliver ofte kritiseret for, at vi havde for lave forsvarsudgifter i forhold til vores lands størrelse. På trods af, at det blev tredoblet, men selv fordi de havde så lavt et udgangspunkt. Men for Danmark var det ligesom sådan også et problem, fordi at man så også tænkte, at jamen, hvis man øgede forsvarsudgifterne, jamen, så ville Danmark også blive stillet på lige fod med andre lande, og det følte man måske ikke selv, at man var helt klar til, selvom forsvarsudgifterne var øget. Ja, for vi lå måske lidt for tæt på Sovjetunionen, følte vi til, at vi det direkte modsatrettede stilling til dem.